Hos vinderen af årets klub 2023 er der plads til alle. Her hylder de fællesskabet og gør ridesport til en holdsport, hvor alle er vindere og man hjælper hinanden, uanset niveau, alder, elevskolerytter eller privatrytter. På baggrund af fællesskabet har klubben allerede vundet 2 priser i år. Andelskassens Sammen kan vi mere pris 2024 har givet klubben 15.000 kroner for deres sammenhold og evne til at omfavne alle. En nominering til Fynske Banks kammeratskabspris gav klubben 3.000 kroner til et kammeratskabsarrangement for elevskolerytterne. Siden klubben blev optaget i Dansk Rideforbund i 2022 har de været i konstant udvikling. Efter VM-holdturneringen uddannede de blandt andet deres egen voltigeringshest for at opstarte et voltigeringshold. Voltigering blev hurtigt en kæmpe succes i klubben, og et fyldt voltigeringshold har medført, at klubben nu er i gang med at uddanne endnu en voltigeringshest. Flere gange om måneden holder klubben arrangementer for alle medlemmer i alderen 2-18 år, hvor fokus er på at lære hinanden endnu bedre at kende og booste fællesskabet. Som en del af pilotprojektet Antibully Ridning fra august til december 2023 afprøvede klubben en række fællesskabsøvelser for at styrke sammenholdet og komme endnu tættere på hinanden. Efter afslutningen af projektet er fællesskabsøvelserne blevet en fast del af elevskoleundervisningen i rideklubben. Vinderne af årets klub 2023 har fokus på at følge deres ryttere hele vejen. Derfor har de udviklet et koncept, der gør det muligt for både ryttere og forældre at blive rustet til livet som hesteejere. Rytterne starter i elevskolen, hvorefter de får mulighed for halvpart, når de er klar til det. Som endnu et led i uddannelsen i rideklubben har klubben gjort det muligt at få helpart, så både børn og forældre får en fornemmelse af, hvad det vil sige at have egen hest. Konceptet uddanner både børn og forældre til det store ansvar og gør dem trygge ved opgaven, samtidig med, at det skaber et naturligt flow i uddannelsen af rytterne, så klubben får plads til nye elevskoleryttere. I dag vinder Tankefuld Rideklub deres 3. pris på bare 4 måneder. Tankefuld Rideklub er nemlig årets klub 2023.